Forhånd er simpelthen inde. Det kommer til at være en del af videoen, det der. Det synes jeg simpelthen, det var simpelthen for sjovt. By the way, guys, velkommen til. Velkommen til, som I kunne høre, så var det der vores intro. Det her, det er vores første video, tænker jeg. Jeg tænker ikke, vi filmer noget andet, der skal op. Vi er forløbig. Klokken den er sådan rimelig sent, og jeg vil være lidt træt, så... Vi vil spille lidt Dress to Impress for jer, fordi vi er impressive, når vi dresser, altså. Det er fordi, vi er baddies who dress. Min mouse sensitivity er jo fuldstændig skyhøj. Så kan I lige se mig, der... Hvordan danser man? Var det ikke dig, der lærte mig det? Nej. Nå. Du skal... Your country! Det passer faktisk til vores på forhånd aftalte dagens spørgsmål. Hvad er vores kultur som danskere? Vi aftalte det lidt tidligere. Det mig. Nej, det der det er bare Charlie. Charlie er bare lidt speciel. Hun er lidt autistisk, det skal vi ikke snakke om. Det må I ikke fortælle. Jeg er bare lige gået i gang med at lave mit ansigt. Nå. Hej smukke. Skal vi kysse? Det tror jeg har en, der bliver lidt ked af. Fuck dig. Bip det. That was a joke, guys. Or something. Vi kysser hver dag. Eller noget. Ja, det er totalt ikke, fordi jeg har en. Det er totalt ikke, fordi jeg allerede har en. Det er overhovedet ikke, fordi du har en kæreste eller noget. Jeg er faktisk ikke kærester endnu, så nej. Hvad skal vi lave? Jeg laver det danske flag. Jeg bliver det danske flag. Jeg prøver bare at lave så lidt basic girl med min egen twist, fordi jeg skal bruge mit normale ansigt som always, fordi jeg er mig. Jeg er det danske flag. Hear me out on this. Where has my hair gone? Guys, vi snakker sådan lidt... Hello guys, my hair, sådan der. Vi snakker sådan lidt imellem noget engelsk, noget dansk, uden at det er engelsk, men jeg snakker det engelsk. Så jeg advaret. Basically, vi skal hygge os. Og dagens spørgsmål, det nævnte vi noget om tidligere. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde kom frem til min pointe. Det er, hvad er vores kultur som danskere? Altså, jeg ved ikke, om jeg skal lave et sommeroutfit eller et vinteroutfit. Jeg er det danske flag. Jamen, du er også dig. I kommer ikke til at kunne se Charlies side af historien, fordi at det har I ikke lyst til. Hun er kedelig. Hold din kæft, jeg er meget bedre end dig. Nej, du er ikke. Ja, så. Nej, du er ikke. And you know it. Nej, du er ikke. Jeg tror faktisk, mit outfit, det stort set er done. Hov, så blev mine bukser bare lige sådan væk, sådan der. Det er fordi, jeg kom og tog dem af. Det har jeg en derhjemme, der bliver lidt ked af. Hvor er du henne? Det siger jeg da ikke. Jamen, jeg vil bare vise dig mit super seje outfit. Så kan jeg lige komme til bukserne af dig igen. Der. Prøv lige at se mit outfit. Så går du bare fuldstændig væk fra mig. Du er dum. Jamen, jeg... Hvis vi snakker noget grimt til hinanden, så skal I ikke tage af det. Det er ren kærlighed. Hvis der var noget, jeg ville ændre ved Dress to Impress, så var det, at vi havde flere neglestationer. Det vil være sandt. Jeg synes også, vi skal have en inde i VIP. Som I kan se, så er vi begge to VIPs. By the way, tak Fugi. Det er Charlie, der har betalt min VIP, også selvom jeg godt nok selv skulle betale pengene tilbage. Men det snakker vi ikke om. Og jeg er selvfølgelig klædt ud som det danske flag. Denne vores flag. Guys, jeg er lige inde i Meet Room. I burde faktisk se min POV lige nu. Ja, det må lige lære selv sætte op. Det kan jeg ikke hjælpe dig med. Nej, guys, jeg er stok. Sådan der. Og hvis Charlie siger gang, guys og sådan noget, så skal I ikke tage det. Hun er bare lidt brainrotted. Og så ved jeg ikke, skal vi lige tage sådan en pronouns round?
Så vi ikke bliver fuldstændig Det kan krænket vi ind i kommentarerne. Det vil være sådan noget træls. Og husk at kommentere. Det vil være rigtig dejligt. Vi gad godt høre, om I har nogle forslag til fremtidige spil. Jeg lyder sådan rigtig professionel. Synes du ikke? Jo. Hvorfor er jeg bare sådan 70.000 gange højere end dig? Det er jo accurate til virkeligheden. Hold din kæft. Vi slager. Nu løber jeg væk fra dig med min fast speed. Nej, vi skal lige have thumbnail. Sådan noget skal vi også til. Skal vi lave den foran Larnas salon? Ja, så skal du stille dig ved siden af mig, din hat. Jamen, jeg skulle lige komme herop, jo. Ej, så kan jeg ikke finde ud af at tage billeder. Så det bliver lige et screenshot. Hold up. Det vil den ikke lade mig. Kan du screenshot og så sende til mig? Sådan der. Nevermind, jeg fik billedet. Nej. Nej, det var min... How could the prehistoric huss say no to this peak dance? Real. Jeg ved ikke, linker vi vores sociale medier i bunden, fordi det tror jeg ikke, vi gør med din, fordi du er en privat person. Yeah, real. Jeg deler ikke mit liv ud med alle. Og jeg er egentlig offentlig ansigt allerede, i hvert fald på TikTok. Jeg er bare freaky like that. You will never ever catch me. Ej, det er så løgn, for jeg har allerede givet den til ham. Men det er mest fordi, at jeg cosplayer inde på min TikTok-profil, og der har et par videoer, der har fået noget over 500 visninger. Ikke fordi det har fået mange likes, men... Jeg kan godt lide den her. Vi giver den 3. Jeg giver den også 3. Bare fordi jeg ikke er et røvhul i dag. Som I kan se, så har vi spillet lidt meget før, fordi for det første, så er jeg i... Hvilken rank er jeg egentlig i? Hold op. Jeg er i... Jeg har slet ikke så højt. Jeg er i Runway Queen. Jeg glæder mig til at komme trendsetter. Og så har jeg lavet et par postpacks. Jeg gider ikke betale for... Postpacks, nej. Postpacks. Det kan jeg godt forstå, men jeg synes, at jeg kan godt lide mine postpacks. Er Vietnamese guys rød i ansigtet? Nej, men jeg tror, de har forsøgt at sådan ligne deres flag, lidt ligesom jeg har. Nå. Ej, og så virker mit tastatur bare slet ikke. If you know, you know. Mit tastatur er lidt spastisk. Slay. Det må være Japan eller sådan noget. Jeg tror, jeg glemte at stemme på en. Jeg gad godt besøge Japan, hvad jeg vil sige. Men ja. Hun havde det samme på sidste runde. Vi har spillet en runde uden jer, by the way. Der var kun 33 sekunder. Skal vi lade være med... Så stemmer jeg altså ikke lige på hende. Altså det eneste, hun ændrede, det er håret. Nej, det har hun ikke ændret. Nå. Nej, samme hår. Det forstår jeg simpelthen ikke ord af. Kan I arabisk? Please. Kommenter det nedenunder, hvis I kan. Det kunne være fedt. Eller japansk, eller whatever the fuck that is. Det var alle de stjerner, hun skulle have haft. Post 28. Yeah. Cancel Post 28, guys. Please, vi starter en petition. Wow, der er Lana. Det skulle da Lena. Nej, nede i baderingen. Nå, jeg troede du min fin der. Nej, det var jeg slet ikke. Jeg glemte fuldstændig at stemme. Ej, det er dig. Det er stadigvæk ikke den. Jamen, jeg kan stadigvæk godt lide den sound, og den lyder næsten ens. Du får så kun 2 stjerner. Mest fordi jeg synes, mit outfit er bedre. How dare you say that to the Nicki Minaj when I have made or literal. Du ligner hver eneste basic white girl i hele Danmark. True. Det burde I ikke tage offense til, men
Hver evig eneste dansk I pige ser hate ens ud. basic. Jeg hader basic mennesker, guys. Shh. Vi kan ikke hate folk. What? Jo, jeg kan. Jeg skal lige se, hvor mange stjerner jeg fik, for ellers så er det her game rigged. Det er okay, jeg fik 11 stjerner. Du fik flere end mig. Det er altid noget. Jeg er over bedre end dig. Hold din kæft, din fede abe. Hov, det der, hele den der sætning. Hele den der sætning kommer jeg til at skulle bippe nu. Du giver mig arbejde. Lad være. Det er din egen skyld. You did this. Jeg kan ikke lide det, jeg laver for living. Jeg får ikke penge for det her. Jeg vil ønske, at jeg vil ønske, at jeg fik penge for at sidde og spille med min bedste ven. Så det mener, du skal sige, nå. Jeg siger ikke noget. Nej, det kunne jeg høre. Jeg synes ikke, du er sød ved mig. Jeg er altid sød. What do you mean? Fra 1 til 10, vi skal stoppe med at være venner. Jeg har fundet alt muligt. Jeg har fundet et skib. Ja. Jamen, ikke det skib. Ikke det store skib. Jeg elsker ikke det store skib. Like a butterfly. Hvad? Nej! Guys, hvis I ser det her, så mit spil, det er træls. Vil det sige, at jeg skal være en fe? Det er jeg god til. Hvad kaldte du mig lige? Jeg sagde ikke noget. Jeg synes, du sagde dyt eller sådan noget. Jamen, det gjorde jeg også, men det var bare fordi, jeg sagde dyt. Jeg hørte ikke det sidste. Jeg hørte ikke starten på. Jeg synes bare, der blev bare sagt dyt. Jeg sagde mere. Lol. Actually, jeg er low-key verdens største nørd. Det må du ikke Nej, fordi jeg er faktisk... Jeg er ham. Jeg er... Hvem er det? Er det ikke super? Det er sgu da ikke ham, der siger det. Det er en eller anden mand fra TikTok. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor memet det startede fra. Mig, der totalt bare bilder mig selv ind, at det er Izuku Midoriya, der siger det. Please, du skal passe på med at sige sådan noget. Vi kan blive demonetized. Hvorfor? Du kan miste alle de penge, du får. Jeg vil gerne attract all the My Hero Academia fans. Du skal bare selv huske på, at du får alle pengene, de her videoer, de laver. Hvorfor? Fordi jeg gider ikke have dem. Jeg kan ikke, det er mig, der laver alt arbejdet, men jeg gider for begge af pengene. Det var da bare dumt. Det er alligevel dig, der skal være førtidspensionist. Altså, I will not be fatty, because I'm førtidspensionist. Nej, lige præcis. Men så kan du lige så godt tage mine penge. Altså, gang, skal du høre, hvor mange penge jeg kommer til at tjene ved at være førtidspensionist? Flere, end jeg nogensinde kommer til at have i hele mit liv. Jeg får 21.000 hver måned. Ja, se. Lige så meget giver din mor mig for at... Lige så mange penge giver din mor mig for at være venner med dig. Sådan noget kan du ikke kalde mig. Jeg skal bippe hele det der stykke. Din afkat. Det var din egen skyld. Hvordan er det min skyld? You could have just stopped. Nej, jeg kunne ikke. Du ved også godt, at jeg ikke kan finde ud af at styre mig selv. Guys, det her er det første og sidste gang, I nogensinde kommer til at se mig til jellyfish-skirtet på. Jeg bruger det ærligt aldrig. Du kan supporte mig i, at jeg aldrig nogensinde bruger jellyfish-skirtet. Jeg synes, det er super overrated. Altså. Guys, hvis der er nogen af jer, der overvejer at købe VIP, hvis I ikke allerede har det. Jeg kan recommend det, men det er ikke for jellyfish-skirtet. Det er nice at have der. Det er ikke for jellyfish-skirtet. Det er fedt at have, men jeg kan så sige, at det er mega dyrt. Sådan virkelig.
Nu har jeg betalt. Jeg har ikke selv skulle købe mine Robux. Det har Charlie gjort for mig. Hun har købt Robux'ene til mig, og så har hun købt VIP til mig, men jeg har selv betalt det. Jeg kom af med 88 kroner. Hvilket, det lyder ikke så meget. Nej, 89 kroner. Ja. Det lyder ikke så meget, men det er mange penge, når man ikke har et arbejde. I det mindste får du lommepenge. Jeg får 300 kroner i måneden. Altså, så mange penge får jeg heller ikke. Nej, du får stadigvæk nogen. Jo, men jeg laver dobbelt så meget, som du gør. Hold din kæft, din fede af. Du skal... You don't know what you're talking about. Du skal stoppe med at kalde mig sådan. Du skal stoppe med at kalde mig sådan noget. Jamen, you know you love it. Jeg kan godt give, at jeg elsker det, men det gør din pengepung lige pludselig ikke. Det er ikke min skyld, I cannot help it. Tilbage til argumentet med, at du får alle pengene, de her videoer, de laver. Vi gør altså ikke det her for pengene. Jeg får det lidt til at lyde, som om vi gør det her kun for pengene. Jeg har ikke brug for de penge der. Jo, du har. Du gider bare ikke om det. Det eneste, jeg skulle bruge dem til, det var at blive lidt hurtigere med at få kørekort, men så mange penge tror jeg heller ikke, jeg får. Jo, jeg tænker, vi tjener 20.000 kroner på den her video. Ja, helt vildt. Husk at like og subscribe. Ja, like og live, laugh, love. Okay, guys? Remember that. Live, laugh, love. Og hvis I har noget sådan kritik til os, hvis I har tænkt os at fortælle os, vi er grimme, så please gør det. Please gør det. Fortæl os, vi er grimme. Vi ved det. Ja, vi elsker sådan noget. Ej, det kan jeg ikke sige på YouTube. Jeg skulle til at lave en af mine jokes, det kan jeg ikke sige på YouTube. Jeg tror, det har vi faktisk ikke lige sat mål for. Jeg ved ikke, skal vi prøve at poste en gang i ugen? Bare sådan, fordi det er sundt. Det er hyggeligt. Vi snakker alligevel sammen så tit, hvis jeg ikke har planer. Så tit? Girl, that's a lie. Vi snakker aldrig, når du er i skole. Hvorfor? Hvorfor skulle vi? Eller ikke når du er i skole, men når du har skole, altså. Ej, jeg tænker ikke, vi snakker sammen, når jeg er i skole. Jeg er stadigvæk folkeskoleelev. Okay? Hvilket også vil sige, jeg er en minor. Hvilket også vil sige, jeg er en minor, guys. Keep that in mind. I'm not a minor anymore. Ja, du kan ikke længere bruge den undskyldning. Det vil til gengæld sige, at jeg kan kalde dig pædofil nu. Pedo! Indsæt klip. Det klip. Nej, det kan du ikke. Det kan du ikke engang, fordi min kæreste er ældre end mig. Jeg kan stadigvæk kalde dig en pædofil, når du tror med at bagbolde mig og kalde mig Beat. Det er kun, når du siger, du gerne vil. Det er selvfølgelig sandt. Jeg ved ikke, kan vi sige sådan noget her? Eller bliver vi fuldstændig... får vi mega meget skæld ud af YouTube, tror du? Det ved jeg ikke. Må vi se til. Det der, det er faktisk sådan, alle pigerne... Det er faktisk sådan her, alle pigerne, de kigger på mig i skolen, når jeg møder op. Ja, de hader dig faktisk bare. I know. Jeg har en ven på hele min overgang. Hvilket er lidt crazy. Du slager. Bare ikke dine sko. Jeg kan ikke lide dine sko. Jamen det var fordi, jeg ville have sådan en måde, hvor det lignede, jeg fløj på. Og så var det eneste, jeg havde, det var de der ballaret-sko. Ballaret. Hvis I ikke kan høre det, så er vi lidt sprogspastiske begge to. Jeg synes, jeg slager. Jeg tog inspiration fra toppen. Og så jamen, jeg tog også inspiration med den der jelly skirt der. Jeg gav dig 5 stjerner. Det var lige min første indskydelse, da jeg så dit fedt. Det er fordi, at vi er vant til at være sådan nogle træls nogen, så... Jeg kan ikke lide hudfarven, altså, jeg kan godt lide fedtet. Nej, jeg kan godt lide fedtet, men hudfarven ødelægger det. Ja.
Jeg ved ikke, om I kan se chatten herude, men der bliver skrevet hey. Hey. Igen. Hey. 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 Adu. Skal vi klippe det ud? Det skal lige... Klippe det. Totalt for mig, der går ind i min Hamilton. Okay. Det giver Bloom fra Wings Club. Det giver Bloom fra Wings Club. Derfor får det 3 stjerner. It's me, Ania. Hvem er det? Hvem er Ania? Det ved jeg ikke. Er det en eller anden YouTuber, vi burde kende? Ej, jeg fik førsteplads! I say you go, girl! Nej, Tissons! Det er menu, det skal du. Ej, jeg fik 7. pladsen. Det er trist. Jeg gav 7. dig... pick, jeg var meget bedre end dig. Nej, du var ikke. Guys, det var hun altså ikke. Jeg var bedre. Jeg er bedre. Ej, vi glemte helt at lave vores pronouns. Jeg gider hun lige gå væk. Pronouns check tidligere. Men jeg ved ikke, hvad mine pronouns er mere, gang. Mine pronouns, det er his. Mine pronouns, det er America. Mine pronouns, det er you, as a indsæt fuglelyd. Jeg vil i hvert fald nej. Nej. Kan man høre, at vi kommer begge to fra Jylland? Nej. Vi bor begge to Region Midtjylland. Altså, svæv. Det ved jeg ikke, om det er en god idé at give væk. Region Midtjylland er ret stor. Ja, region. Det er faktisk en region, ikke en region. Guys, en 2010'er tv-show, what is that? Oh my god, det er familien Thunderman, Henry Danger, det er vores barndom. Jeg er faktisk født i år 2010. Nu giver jeg også min alder væk. Det går godt. Det er ikke bare... Altså, da du blev født, der var jeg... gammel. Der var du 72. Jeg var 4. Eller jeg var kun 3, men jeg blev 4. Ja, fordi jeg er født før du er. Eller, ja, i året er jeg, men ikke i alderen. Jeg laver Phoebe, you know, fra familien Thunderman. Nej, det havde jeg tænkt mig at gøre. Fuck af, min idé! Gå ud og... Jeg har allerede taget hovedet på til det. Gå ud og bolle en kat. Nej, jeg vil hellere bolle med Chris, altså. Det kan du ikke sige, nu skal jeg pipe hans navn ud i din hat. Du laver du laver så mange bibeproblemer for mig. Er du klar over det? Altså, er du klar over, hvor mange andelyde, jeg skal til at sætte ind? Det er lidt will have to live with it. Det er en intern joke, vi har med andelyde. Ej, hvad skal jeg være? Jeg kan være Kim Possible. Hold up. Call me, beep me, if you wanna reach me. Talent. Hør de lige det? Jeg har overhovedet ikke talent. You don't have any talent. I skal ikke tage jer mobning. Det er meget normalt. Jeg har talent for at volde med din mor. Du går i skole med din mor, som hedder Ole. Min mor kan ikke lide dig. Din mor elsker mig. Nej, min mor, hun hader dig faktisk. Nej, hun gør ikke. Så må du slet ikke sige til mig. Jo. Det ved jeg, hun gør det, hun sagt til mig. Nej. Det har min mor sagt til mig. Nej, hun har ikke. Du lyver. Nej. Du lyver. Nej. Ej, jeg kan... Til dem, som kan se det her gameplay, så vil jeg bare lige have lov til at sige, at det er fordi min avatar, den hvorfor kan jeg ikke til de bukser på? Jeg vil bare godt have mandebukser på. Jeg vil jo bare gerne være mandestripper. Det er real, det er me-core. Altså... Jeg vil jo bare godt være mandestripper.
Er der ikke nogen, der vil lege game eller lege med mig? Ja, fandme. Jeg er altid klar. Som I kan høre, så... Thor, stop! Vocam. Guys, jeg kan ikke huske, hvordan man laver Phoebe. Jeg er så lost. Jeg har lavet Kim Possible i hvert fald. Call me, babe, if you Nu giver jeg bare op. Nu gider du ikke være med mere. Nu melder du dig ud i fællesskabet. Det var lige før min computer den crashede der, så jeg har bare gået op på det her outfit. Jeg har lavet Kim Possible. Der er en eller anden, der bliver med at skrive hey i chatten. Det var faktisk lidt provokerende. Det er fordi, hey. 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 Som I kan høre, så er der en af os, der godt kan lide Hamilton, og der er en anden af os, der bare godt kan lide musicals. Så må I selv tage at gætte til hvem. Jeg kan også godt lide andre musicals. Nej, du kan ikke. Jo, jeg kan så. Jeg hører både Six, og jeg... Ja, men du har aldrig nogensinde tænkt dig at sætte dig ned og se Six? Jo, jeg vil gerne. Jamen, så gå ind på YouTube og søg Six Slime Tutorial. Det er faktisk også lige lidt til jer. Hvis I har en eller anden musical, I godt gad at se direkte fra Broadway, så gå ind og søg musical-navn. Altså navnet på den musical, I vil se. Slime Tutorial. I promise, den kommer til at show up. Det var faktisk en lille lifehack til jer. Det er ikke hver dag, man... Og så hører jeg også Grease. Det er også en musical. Ja, jeg har set Heathers the Musical. Jeg har set Be More Chill. Jeg har set, hvad hedder den? Du ved nok, Hamilton har jeg set noget af. Jeg er ikke stor fan af Hamilton. Ja, så er du heller ikke sige, du er fan af den, når du ikke har set det hele. Nej, jeg har heller ikke sagt, at jeg har været fan af Hamilton. Jeg har bare sagt, at jeg er musical-fan. Jeg kan godt lide musical. Jeg er et theater-kid. Det er også. Og så hører jeg også Heathers og... Jeg hører også... Greatest Showman. Ja, The Greatest Showman, den har jeg også set. Den kan jeg godt lide. Den er faktisk god. Det er en af de bedste musicals, jeg nogensinde har set. Ja. Hvorfor står der new herovre? Gå væk. Lad være med at shine sådan. Du blev personligt offended af den der... Ja. Impossible. Let it shine, let it shine, let it shrivel up and die. Det er ikke helt sådan, den sang er, men det kan vi godt aftale. Jeg kan ikke stave. Vi skal ikke lige tage os af min halvvejs ordblindhed. Jeg kan ikke engang stave til Phoebe, så jeg prøver engang. Jeg gider ikke engang prøve. Det kan jeg. F. Nej. PH. Det kan jeg. Staver det bare forkert med det samme. PH. O. B. E. Phoebe. Nej. PH. E. P. H. E. O. B. E. Fik du det? Ja, men jeg har ikke tænkt mig at stave det. Oh my god. I må godt mobbe mig ned i kommentaren, for jeg ikke kan stave. Hvem er det der? Hvem skal det her forestille? Jeg har ikke kunne se, hvem nogen af dem skulle forestille. Det har jeg heller ikke kunne. Jeg synes min Who are you? Jeg synes min den er rimelig obvious. Okay, Slay. Altså for Phoebe Thunderman, så det der et Slay. Du får 3 stjerner. Bare... Altså, this was the only thing I could remember. Så har hun sådan en lyn på maven som regel. Jamen, jeg kunne ikke lige finde noget, som der... Nej. Kim Possible. Har hun normalt ikke grønne bukser på egentlig? Det tror jeg egentlig, hun har. Nej, men de har sådan nogle bukser, som der er blå, men så er de sort. Altså ligesom som om hun har underbukser på. Jeg tror, hende der er mega fancat 222. Nu har vi lige givet hende bror væk. Hov.
Mhm. Hun tror, jeg snakker til hende, altså som om det er hende, jeg sådan personligt snakker til. Slay outfit får kun 2 stjerner, for jeg kan ikke se, hvem det skal være. Hun minder mig lidt om Jade fra... Ja, men jeg synes, farverne burde være mørkere. Victorious. Ja, jeg har lige set Victorious, men jeg ved ikke, Det hvem har hun jeg er. faktisk heller ikke. Det er lidt pinligt. Der er rigtig mange, der synes, det er sådan største del af deres barndom. Jeg har aldrig set Victorious. Det er ligesom, jeg heller aldrig nogensinde set Hannah Montana. Det har jeg heller ikke. Til gengæld så har jeg set... Oh my god! Tillykke. Jeg kan ikke se, hvorfor de her to, de vandt. Nu skal jeg bare lige play som podium en gang mere, så er jeg klaret alle mine daily tasks. Jeg kan ikke huske, hvad min daily task der er. Use Nalas. Nalas? Ah, yes. Nala. Fra... hvor er hun? Løvernes konge. You know? Altså, der er altså et lille skib herovre i hjørnet. Hvor? Hvilket hjørne? Udenfor?